Hej, så tilbage, og den her video vil jeg vise jer, hvordan I kan få en gratis server. Først gå ind på Google. Så skriver I gratis server. Server.nu. Ja, og så tager jeg den her. Og så skal du registrere. Og ja, det er kun det er kun til dem, der har Counter-Strike eller Counter-Strike 1.6. Så indtaster e-mail, username, password, repeat password, Steam ID, tryk der og registrere. Men jeg har og nu så viser jeg hvordan ikke lade sig på hver. Undskyld. Var lidt hæslig nu. Sådan der. Ja. Gå ind på Game Servers. Så kan I se. Og det kan højst på i 2 timer. Og premium, det er 1 måned. Vi tager først Counter-Strike servers. Tryk på free server. Der. Så står der time 30 minutter. Så 2 timer. 6 plads. 12. Nemo server. Sådan der. Så password. Så kan jeg se password, hvis det nu skal være PCV. Men det gør vi ikke. Det er noget med Aircon. Nej, det var det ikke. Og her er map, men der er mange flere. Det er gun game. Nå. Så går jeg herned. Og så add dem hjælp. Der. Der. Mange har valgt. Siger han ikke engang godt. Nej. Så tager du TK, AFK system. Og config og stat. Sådan der. Og så tager du super comments. Og så please. Der er stats. Og så går vi. Sådan der. Så er der en server nu. Så trykker jeg på start server. Ja. Yeah. Det er jo så det. Farvel.